virkelig meget personlig udvikling. Du får nogle redskaber og nogle ting, der gør, at alt i din hverdag, hvis du for eksempel tager vores principper i at søge frem osv., det kan du bruge din hverdag til at løse forskellige problemer. Forstået på den her måde, i Wing Chun, der har vi det her med, at jeg skal søge frem, jeg skal give efter, og jeg skal følge efter, når det er, det trækker sig, og så søge frem igen. Hvis man bruger de her indstillinger til for eksempel daglige udfordringer, jeg vil søge frem mod det her mål, eller søge frem mod det her problem her, så vil der jo altid på et eller andet tidspunkt, det er lige meget hvad det er, så vil der altid opstå en eller anden form for udfordring på vej hen til dit mål. Hvis du bruger Wing Chun's principper i at stadigvæk være fremadrettet, hele tiden din tankegang er fremadrettet mod det her mål her, så de udfordringer, som man siger, der kommer, dem klæber jeg ligesom til. Og så, når jeg har løst den her udfordring, så tilbage på sporet og så direkte frem på den mål. På den her måde her, der får du løst alle dine sådan daglige problemer på en rigtig god, rationel måde. Det er ikke stressende over i hovedet, og du kan slappe af i det. Det er den ene del af det. Den anden del af det, sådan som jeg ser på det, det er, at du får en vanvittig gode skills til at kunne forsvare dig selv, som jeg ikke kan se, du kan få nogle andre steder. Det er designet til at, til at ødelægge dine modstandere på den bedst mulige måde.